I dag der skal grundforløberne have biologi, og de har om fordøjelsessystemet. Så derfor har vi valgt at få indvoldene fra en ko, eller hele fordøjelseskanalen, som man også kan kalde den, som vi skal prøve at skære op, så de kan se, hvordan den ser ud indvendigt. Og så håber vi på, at de lærer en masse omkring, hvordan dyret arbejder indenfra. Eleverne de skal have en idé om, hvorfor det er, at vi giver dyrene noget foder, og hvordan det er, de udnytter det. Og særligt med koen, netop fordi den har 4 maver, så synes jeg, det er vigtigt, at de får en idé om, at dyrene godt kan se anderledes ud. De kan bruge det til at lave godt foder til dyrene, så de ved, hvordan, netop fordi de lærer, hvordan at fodret, eller dyrene udnytter fodret i de forskellige maver. Så er der makrelsalat.